Jeg skal lige have beskåret den her tomatplante lidt, inden den kommer ud. Inden man beskærer planter, hvis man har planterne kær, så sørg for at få renset de værktøjer, som skal bruges til formålet. For vi kan rent faktisk tage sygdommen fra en plant og overføre til en anden. Til det formål, der kan man bruge isopropyl alkohol, og jeg køber sådan nogle servietter på apoteket, og der tager jeg lige at tørre saksen eller grensaksen af, eller hobbykniven, eller hvad jeg nu bruger. Det tager jeg lige at tørre af med isopropyl, for at være sikker på, at saksen er ren næste gang, at jeg skal bruge den. Og der er ikke, at jeg ikke tilføjer planten nogen former for sygdomme. Man kan også købe isopropyl i flasker. Den skal bare minimum være 70%. Så er det fint. Det jeg skal med tomatplanten her, det er, at jeg skal have den beskåret lidt. Fordi at den skal snart ud. Og jeg vil godt have en lidt kraftigere plante. Jeg har jo det her med at give planten en pind. I min lille verden, der signalerer det dårlig pasning af planten. Fordi planten har ikke fået lov til at udvikle sig, så den har kraften til selv at stå. Og det er jo selvfølgelig ikke så godt. Det jeg starter med, nu håber jeg, at I kan se med. Vi var lige kameraet lidt. Kan lige dreje displayet, så jeg kan se hernede fra. Jeg skal jo herned på gulvet og gøre det. Fordi planten er ikke så høj endnu. Så fjerner jeg lige en enkelt chiliplante, der står. Sådan. Tomatplanter. Der gælder det jo om at få så meget kraft og energi op til planten. Eller op til, hvor tomaterne kommer. Så derfor går vi i gang med at på tomater, der trimmer man tomaten. Det vil sige, at vi fjerner bladet op efter. Nedefra og op. Det første vi fjerner, det er kimbladene. Den har intet at bruge kimbladene til mere. Kimbladene bruger den jo i starten af sin vækst. Det er den, der sætter det hele i gang med fotosyntese og så videre, men den bruger dem ikke længere. Den har ikke mere at bruge dem til, andet de sidder og tager energi fra planten, som der jo slet ikke er brug for. Så den fjerner vi. Så har den på første knude, kalder man det. Det er det, at de første blade, de sådan ligesom kommer ud. Den bliver også fjernet helt. Den har ikke noget at bruge den til, fordi den sidder også bare og tager unødig krudt fra planten. Så de ryger begge to. Så har vi første, anden, tredje knude. Går vi op til den fjerde knude. Se, her der fjerner vi ikke hele bladet. Der går vi ind og klipper den. Den yderste del af bladet, eller grenen, eller hvad vi nu vil kalde den, klipper vi den af. Så bruger den halvt så meget energi på at få planten til at fungere. Det samme gør vi på næste knude. Så tager vi også og fjerner lige i spidsen. Sådan der. Så har vi jo selve toppen. Og jeg tror, jeg vil vente med at toppe den. Men man kan toppe den på flere måder. Ligesom man kan med chili og peberplanter. Man kan gå ind, nu kan I se, den har to toppe her nu. Den top her, den skal fjernes. Den, der sidder nede mellem bladet og toppen, den skal fjernes, fordi den bliver bare til en ny top, som kræver endnu mere energi fra planten. Så den har vi ikke noget brug til. Den, de er sådan lige til at nippe af, og der går man hen over hele sommeren og nipper dem af. For det er den ikke noget brug til. Så planten bliver større her, så tager man og gør
det samme, som jeg har gjort hernede, hvor man lige tager og klipper spidsen af bladet. Og sådan bliver man ved deropad. Så får man rent faktisk en stor, stærk, kraftig tomatplante, som kan stå helt selv uden pind. For den vil blive ved opad, op efter. Også ved de her topping og trimming og hvad vi elsker ved. Men det er som man lige beskærer tomatplanten. Nu det blad her kunne et eller andet sted være lige meget, fordi det har fået frostskade. Nu er det så bare for lige at illustrere, hvordan jeg gør det. Jeg kan se, der er en mere her. Den går vi også lige ind og gør sådan der med. Sådan så blad, grenene er halve hernede på planten. Det næste, der så skal ske med tomatplanten her, så skal jeg lige hente noget. Ja. Så kan I få lov at kigge på tomatplanten imens. Det næste, vi så skal have gjort med tomatplanten her nu, efter vi har trimmet den, det er, at vi skal have givet den en omgang kokain her. Det er det selvfølgelig ikke. Det er knuste ægskaller. Det er tomatplanter ekstremt glad for. Og der tager man det her knust ægskal og lige drysser rundt om her, så ryger det med ned, når vi vander. Det er rigtig smart. Det her, det sætter, ja, de her ægskaller her, de sætter krudt i væksten på tomaten. Og bladene bliver meget mere modstandsdygtige over for direkte sol. På chiliplanter, hvis man skal undgå, at bladene, at planten brænder af, når den kommer ud i solen, så sørger man for, at den har anden generationsblade. Første generationsblade på en chiliplante, de vil altid brænde af, når de bliver sat i solen. Og det er jo så derfor, man trimmer chiliplanter. Den plante her, nu ved jeg ikke, om I kan se den, det kan I godt. Det er jo den her pind, jeg havde stående. Den er jo blevet toppet og beskåret så mange gange, så jeg tror faktisk, det er tredje eller fjerde generationsblade, der er på her nu. Så den vil rent faktisk kunne stilles ud på min terrasse i direkte sollys, uden bladene de bliver brændt af. På tomatplanter der er ægskaller rigtig godt. Og det giver altså nogle rimelig stærke blade. Og en rigtig god tomatplante, som bare producerer tomater i et restvægt. Når man giver ægskaller til jorden, eller det her æggepulver til jorden, så vil den faktisk give tomater helt frem til vi når november måned, med mindre at vi når for frost inden da. Men ellers så vil den rent faktisk kunne give tomater helt frem til, ja, faktisk slutningen af november. Vi er næsten helt inde i december. Det gjorde en tomatplant, jeg havde i hvert fald sidste år, som fik både epsomsalt, men også ægskaller. Så næste gang jeg vander den her plante, så får den jo kalk og så videre fra ægskallerne. Så det er rigtig godt. Den anden plante skal jeg have taget nu. Så. Men jeg viser lige de forskellige topping på chiliplanter, når jeg lige har nogle planter, der er klar til at blive toppet. Så tager vi alle tre metoder. Der er jo fimming, og der er topping, og der er trimming. Trimming, det er ligesom her, hvor vi klipper stort set alle bladene. For nær tre på chiliplanten, der lader vi tre blade sidde tilbage. Det giver en stor, kraftig plante, som bare vil producere frugter i et rest væk.
Så er der topping, det er hvor man klipper toppen af chiliplanten. Det giver, eller gør, at toppen den deler sig ud i flere toppe, som jo så giver frugt. Så er der femming, den kommer rent faktisk af en fejl. Det er faktisk topping. Men ved at ham, der lavede den der topping, han fik klippet alt for højt op, så plantens top var halv. Så sagde han, fuck I missed. Og da man ikke kan skrive det i særlig mange forummer, fuck I missed, så blev det til femming. En lille forkortelse. Så, nu har vi i hvert fald det på plads. Femming, topping og trimming. Og jeg viser jer dem alle sammen. Og det Femming så gør, eller han fandt ud af ved, at han havde fået klippet den halv i toppen, det var, at i stedet for at den gav for eksempel to frugter i toppen, så gav den lige pludselig fire, ved at han lige fik klippet lidt for meget, eller lidt forkert. Alt det tager vi, når vi går i gang med trimming, topping og så videre på chiliplanterne. Ja, her er jeg i gang i et lille trick. Det er jo min Sweet Habanero fra december sidste år, som jeg har stået i en lille potte. Og det er jo der sådan med chiliplanter, de gror alt efter potstørrelse. Men der er nogle ting, man kan gøre for at få dem til at gro vildt og voldsomt, også i mindre potter. Den her potte er jo ikke særlig stor, når vi taler chiliplanter. Jeg kan ikke engang lige huske, hvor stor potten er, men den er ikke særlig stor. Det man så kan gøre i stedet for, det er, at man sætter potten ned i en spand, og jeg ved ikke, om I kan se spanden her. Kører lige der. Det har jeg ikke gjort den ren, det beklager jeg, men potten, spanden virker alligevel, også selvom den ikke er gjort ren. Skal nok gøre den ren bagefter. Men det tricket her så går ud på, det er jo, jeg vil godt have, at min chiliplante bliver større, og kraftigere og stærkere. Så jeg tager lige og løfter kameraet op igen. Det der så sker her, det er, at jeg vander planten oppefra. Og det betyder jo så, at alle de næringsstoffer, der er i jorden, de ryger ned i spanden. Det er jo meget fint. Når planten så gror her i potten, så vil rødderne på et tidspunkt gå ud i bunden af potten. Så vil den gå ned og drikke de næringsstoffer og neutroner, der er i bunden af potten. Det er jo genialt. Og så borer man altså lige nogle huller i spanden der, hvor potten går til. Så borer man lige sådan et hul skråt ned, der hvor potten går til, fordi så er det drænhullet. Så når vandstanden stiger derop til, så vil den automatisk bare ryge ud af spanden. Og så har man på den måde en endnu større potte, og planten får så de her neutroner. Man kan også vælge, i stedet for potten, eller også kan man i potten, bore et hul i selve bunden af potten, der går ned i spanden, og så kan man føde den med neutroner den vej, hvis man vil det, så man ligesom har næringsstoffer dernede i hele tiden. Men det er et genialt system, hvor man kan få pænt store planter selv i en forholdsvis lille potte, hvis man lige sætter den ned i en spand. Og vægten af væsken gør jo altså, at planten ikke bare vælter rundt. Så det er en rigtig god måde lige at udnytte potstørrelserne på, så man ikke har et hav af kæmpe store potter stående, så kan det altså lade sig gøre på den her måde. Jeg har lige nede i min vask nogle planter, jeg lige vil vise. Her, det er blomkål. Og de her blomkål, nu skal jeg altså lige have kvalt den der termokande der, så de her blomkål skal ind i groteltet og stå og køre hydrobotanisk. Fordelen ved at have kålplanter i hydrobotanisk system er, at for det første, de er meget, meget svære at fremdrive, og man får som regel nogle blomkål, der ser tåbelige ud.
og faktisk ikke kan bruges til noget videre. Så er der jo altså rigtig mange skadedyr derude, der går direkte på de her planter, når de står ude. Dem undgår vi, når vi har dem i et grotelt. Og det vil sige, at vi får rigtig flotte kål og så videre ud af det. Så det er i hvert fald en rigtig god måde at dyrke kålplanter på. Jeg har på et tidspunkt sået kinakål i hydrobotanisk, og det fungerede rigtig godt. Jeg har også lavet blomkål i hydrobotanisk før, og det blev også rigtig godt. Jeg har flere kålplanter her, som nu skal over i det hydrobotaniske system. Så har jeg en Black Pearl her. Det var faktisk frø, jeg fik fra en gruppe, og jeg er meget taknemmelig. Den er kommet op med en enkelt der, så det er fint nok. Det kan vi sagtens få til at køre. Men jeg viser jo stadigvæk alle de her ting, og I skal nok få alle de guldkorn, jeg overhovedet kan give jer. Så. Sådan det. Vi må videre til den næste. Jeg er jo ved at fylde en balje med vand. Det er fordi, at jeg har jo nogle planter, jeg lige skal have delt. Og det er den ene af dem, det er den her Jamaican Bell, hvor jeg har kørt det her dobbeltkop-system. Men nu skal planterne altså op, og de skal videre. Og hvis vi lige tager kameraet en gang her, så kan I se, rødderne sidder over det hele her. Så det er jo selvfølgelig fint nok, men jeg skulle jo gerne have skilt dem ad uden at ødelægge rødderne. Så det jeg gør, da jeg lige tager den her klump med jorden og det hele, smider det ned i, og så er det bare nuller rundt her. Og sørge for, at alt, eller så meget af jorden i hvert fald, er fjernet. Så kan vi lige fiske planterne op. Det går ikke noget, der sidder lidt tilbage på rødderne her. Det drejer sig om, det er, at rødderne ikke bliver skadet. Sådan. Så er jeg klar til at plante dem om. Og få sat dem i nye potter. Og man kan være 100% sikker på, at man ikke skader rødderne på den måde. Planten tager ikke skade af at komme ned i den her balje med vand. Vandet, det smider vi ud i haven. Vi hælder det ikke ud i vasken, fordi så stopper vi kloakken til og alt muligt sjovt. Og det gider vi ikke. Så nu er den der klar til lige at blive læsset af ude i haven, hvor der alligevel står nogle planter, som skal vandes. Så udnytter vi jo altså vandet og gør brug af det. Så vi spilder ikke noget. Nu vil jeg finde potter til dem der, og så vil jeg få plantet dem om. Så fik jeg hentet potter, og har nu planten her. Nu er der jo så en masse skidt på bladene, jo, ved man har haft dem i vand. Det kan I ikke se, men man ikke kan alligevel. Sådan der. Det jeg så vil nu, det er, at jeg vil sætte planten ned dertil. Så kan I ikke se, at jeg rykker lige lidt ned. Lige før kimbladene. Det betyder så, at den danner rødder her, ned af det stykke her af stammen. Og det kan vi jo så få glæde af. Og jeg har jo så hentet potter, der passer til størrelsen af planten. Og mixe det med perlite. Og så skal den bare ned og være, så den passer med kimbladerne der. Og jeg vælger ikke at trykke jorden omkring rødderne. For så har planten jo altså lidt ilt til rødderne også. Hvad de også godt kan lide, når vi snakker chili og peberplanter. Så er den klar til at gro videre og vokse så stor og fin. Og det er jo altid godt.
Vi gør samme trick med den her. Vi laver et hul ned. Og så kan man lige tage forstøveren til sidst lige og så er jeg altså typen, jeg er stort set ligeglad med om planten står midt i potten. Det vigtigste er, at den er i potten. Når jeg alligevel skal plante den her om på et tidspunkt alligevel, så kan det jo altså være fuldstændig lige meget. Den skal bare lov at gro lidt dernede i. Vi laver lige trækket en gang til. Planten ned der. Og det er jo det her med neutronerne, som de har fået. Man kan jo se det på den plant, vi har i kameraet her nu, og så den, der er ved siden af. Der kan man jo tydeligt se, hvad for en af dem, der har fået af de her neutroner i den her dobbeltkop. Det er den her, og den anden hår bagved har også fået. Men det er sådan, jeg gør, når jeg omplanter mine planter, så tager jeg lige for at fjerne alt det jord, det der planten har fået på under badet. Tager jeg lige og skyller af med mine forstøver. Og så skal de bare have fred og ro til at gro videre. Og så er der simpelthen ikke med i det. Men det er sådan, jeg omplanter de små planter. Selvom man omplanter planterne med, på den måde, jeg gør det, og man undgår at skade rødderne, så kan det ske, at planten begynder at stå og hænge lidt. Det er jo det her skifte. Der sker, når man planter om. Der er ingen skade sket, fordi planten kommer bare ned i en balje vand, og der får den lige lov til at stå en halv times tid og suge vand op. Så rejser planten sig igen, og den er fuldstændig klar igen til at kæmpe videre. Så det er ikke et problem, og det er ikke en skade på planten. Den skal bare have lov at stå og søbe der en halv time. Så er den frisk som havørn, og livet går videre. Nu har den lille tomat, som vi jo sat i snapsglasset her, den er begyndt at skyde nu. Den har sat rødder, og det betyder så, at jeg har endnu en tomatplante, vi kan se roden der. Så det er rigtig godt. Nu har jeg jo så en ekstra lille tomatplante, jeg kan køre videre med. Så jeg har gjort noget jord klar. Laver lige et lille hul til den her. Og sætter den her ned i, og så giver jeg den lige noget vand. Og så går der faktisk ikke ret lang tid, før så spirer den helt vildt og kan give mig tomater. Det er jo så en måde, man jo kan spare lidt på budgettet ved at købe en tomatplante derude, og så simpelthen tage de der sideskud og sætte dem i vand, så har man jo altså flere tomatplanter i en. Så det er måden at gøre det på. Så har jeg jo her nogle det her, det er en rød blomkål. Kinakål. Og den skal jo køre hydroponic, de seks planter her. Bagved den, der er det en Asia-salat, som også skal køre hydroponic. Og bagved den, der er en amerikansk salat. Det er sådan en fin rød salat. Smager djævels godt. Den skal også køre hydroponic. Så er herovre, der har jeg blomkål. Og blomkål er jo som sagt rigtig godt at køre hydroponic, fordi vi slipper for alle de der skadedyr, der normalt overtager alt det her. Jeg har flere blomkål stående, også i de her hydroponic systemer. Og det fungerer altså rigtig godt. Man kan også se, at planterne spirer jo meget hurtigere på den her måde. I kan se, at de er sået den 2. i 5. Og i dag har vi den 5. i 5.
Så det går pænt stærkt, og man kan lige se den sidste dukke op dernede i, hvis I kan se det. Så den kommer også. De skal køre hydroponik. Så dem får I jo selvfølgelig lov at følge. Jeg venter stadigvæk på det lys, der skal ind i mit telt. Så de kan ikke komme derind endnu, så jeg håber, de snart dukker op, de lamper, så vi kan få sat teltet i gang. Men sådan ser det ud lige nu, og alt kører jo egentlig, som det skal. Jeg venter på, for at kan gøre min video omkring bladlus færdig, så mangler jeg noget forskelligt, man kan sprøjte plant med. Og det venter jeg selvfølgelig på at komme hjem, så jeg håber, det dukker op inden ret længe, så vi kan få den video færdig. Men det er alt for mig denne gang. I får selvfølgelig lov til at følge med. Så indtil næste gang må I have det rigtig godt.